er så meget plads at komme ud på. Det er den der, der gør det, du. Er vi her? Men det er sydligt, det er lige her. Jeg kan stikke en hel finger igennem lige her. Fordi jeg havde nogen tæt hernede også. Og så et stykke på 10 cm, Allan. Ja, lad den gå ned ad taget. Jeg er langt væk. Ude i min taske, Allan. Tak. I nedløbet, det er ikke så godt. Jeg ved ikke, hvad det var for en bold. Den er god nok. Du må slet ikke stå sådan der. Åh, det tror jeg godt, jeg må. Det er faktisk også et tagrøn, for den var fyldt op med en tennisbold og plastik.